Er du klar til at handle sikkert her i påsken? Mit første råd til dig, det er, køb ind lokalt. Vælg en af de nærmeste butikker. Der er ikke nogen grund til at køre langt og risikere at sprede smitte. Sørg for at have huskesedlen med, så du kan gå målrettet efter din indkøb. Og køb, så du har nok. Der er ikke nogen grund til nødvendigvis at skulle handle hver dag. Og så følg de gode råd, som der er i butikkerne. Læs de gode råd, som I dagligvarehandlen har indrykket i aviserne i disse dage. Og tag for eksempel, hvis der er sprit til rådighed lige ved indgangen til butikken, jamen så gav og lige sprit hænderne af, inden du går ind på din indkøb. Også en god idé at gå ud og handle alene og ikke nødvendigvis tage hele familien med. Og så hold afstand. Selvfølgelig når man går ind i butikken, selvfølgelig når man skal ud af butikken, men også når man går rundt i butikken. Hold afstand til dine medborgere, slet ikke tager vi hensyn til os alle. Prøv at lægge mærke til, hvor mange varer der er på hylderne i butikkerne. Der er altså ingen grund til at hamstre. Vareforsyningen er intakt i Danmark, og det vil den også være i påsken. I fiskeafdelingen. Og ja, det kan godt virke lidt bøvlet med den slags spejle eller den slags afskærmninger oppe. Men det gør vi altså for at sikre dig som kunde, og vi gør det for at sikre vores medarbejdere mod, at smitten breder sig. Og et af vores vigtigste budskaber, og husk det, hold afstand, når du kommer over til kassen. Også selvom køen, måske de hektiske påskedage, kan gå hen og blive lidt lang, så læg mærke til de afstandsmarkeringer, vi har i butikkerne, og hold afstand til dine medborgere og til kassepersonalet, når du kommer frem til kassen. Tak fordi du har fulgt alle vores anvisninger. Husk også at vaske hænder, når du kommer hjem. Ha' en rigtig god og sikker påske.